er det begyndt at sne i Rollag, og man har fået kosten frem for at feje al sneen væk. Jeg kan fortælle jer, at i forgårs, der var det solskin af 20 grader, og der havde med shorts på og spillet street basket. Og se så, 2 dage senere, står det nede med sne, og en kost står med mad i hånden og fejrer sne af bilen. Det er jo fantastisk. Ekstremt vejr. Spændende. Hold kæft, hvor er der meget sne her. Det er en rigtig god optagelse. Jeg tager dig fra ryggen det meste af tiden. Det er skide godt, far. Rigtig flot. Altså lidt frisk Sådan. perspektiv, ikke? Yes. Sådan. Flum du. Det er jo flere tons, eller ikke tons, det er Åh. kilo af sten, der ryger Ja, her. det tror jeg nok. Fantastisk. Og et lag af is Ja. under, Ja. under Ja. stenen. Så hvordan vi får det af, det ved jeg ikke. Spændende. Det er spændende. Vi vender tilbage senere fra Rollag.